Glædens hilsen. Er du blevet frelst og har opnået evigt liv? Ja, du skal frelses, og du er den rette person til at høre denne nyhed. Faktisk er der ved livets afslutning kun 2 steder: evig fordømmelse i helvedes flammer eller evigt liv og frelse hos Gud i himlen. Hvor du ender afhænger af dit eget valg. Hvis du vælger at blive frelst og have evigt liv med Gud, er der kun én vej: tro på Herren Jesus og acceptere ham som din Herre og Frelser. Hvis du i dag beslutter dig for at tro på Herren Jesus, så tilhører frelsen dig. Vær venlig at sige disse ord med oprigtighed i hjertet. Herre Jesus, i dag tror jeg og accepterer dig som min Herre og Frelser. Jeg tror, at din død på korset har udløst alle mine synder. Kom ind i mit hjerte og led mit liv på din retfærdige vej. Amen. Hvis du siger det oprigtigt og med alvor i hjertet, så har du i dag modtaget evigt liv og frelse, og Faren i himlen byder dig velkommen med glæde, og det betyder, at dit navn allerede er skrevet i livets bog i himmeriget.